Hej, så. Yes. Hej. Skylder dig vist 200 kroner. Det er der vist flere, der gør. Sig mig gerne, hvad laver I? Det er bare fordi, vi har lavet et vædemål om, om du vil gå ud og købe en ny drak for at lege, at du er hende der cykelkim. Altså, I har lavet et vædemål om, jeg vil gå ud og købe en ny drak for at bevise min spontanitet? Det er et totalt yndlingsvædemål. Det koster kun 100 kroner. Du kan sagtens være med, hvis du vil. Nej, det er det mest barnlige, jeg nogensinde har hørt. Hvem er ansvarlig for det her? Er det dig, Kenny? Nej! Hvad koster du mig 200 kroner, Kim? Jeg sagde jo, hun spørger, om du din i dag. Kan du ikke også lige råbe rødgrød med fløde, så vinder jeg nemlig en 50'er. Rødgrød? Gud gider jeg dig? Ej! Det var altså herre tæt på. Det må da give en 20'er, det tror jeg bare. Altså, har I vedet om alt, hvad jeg gør? Nå? Jamen, Man er vel menneskekender? Kom så, fandme fiserne!